Hej alle bæver. Hej alle bæver, velkommen til den her video. Der skal vi lave en video, hvor at vi oversætter sangen fra engelsk til dansk, og så skal man så gætte, eller den anden skal så gætte, hvad det er for en sang. Ja. Og vi har vi giver lige credit til Signe og Helena, fordi det er dem vi har i den fra, så. Ja. Deres video vil være linket ned i beskrivelsen. Så du kan være i gang. Klubben er ikke det bedste sted at finde en elsker. Baren er hvor jeg går, og mine venner tager et skud. Tag en hold, stop. Ja, med hvem? Med Etienne. Ja, det er rigtigt. Okay. Så et point til dig. Vi tror, vi lige faldt ud, bor hos min mors hus. Paris skal være så stolt, de ved det hele. De det taler Paris? Ikke vores sprog. De siger, at vi er for savage. Nej, nej, vi har ikke brug for dem mere. Jeg har ingen idé overhovedet. Jeg har overhovedet ingen idé. De tror, vi lige faldt ud, bor hos min mors hus. Paris skal være så stolt, de ved det hele. De taler ikke vores sprog. De siger, at vi er for savage. Nej, nej, vi har ikke brug for dem mere. Nej, nej. Jeg har vildt ingen idé. Jeg... Okay, det er, du ved, sådan... Living at our mom's house, they know it all. Det kender jeg ikke. Jo, we gonna ra-ra-ra-ra-ra till we fall. Og hvorfor tager du så ikke bare det? Undskyld, jeg ved ikke, hvad du har sagt. Alt det ville tage er en flyvning. Vi ville være i samme tidszone. Kigger gennem din tidslinje. Se alle regnbue. Ja, jeg fik en idé, og jeg ved, at det lyder skørt. Jeg vil bare se dig og jeg må spørge. Skulle han ikke gang til? Ej, det er ikke derfor, den kender du ikke. På, ja. Nu prøv lidt godt efter, hvad de siger i starten. Alt det ville tage af en flyvning. Vi ville være i samme tidszone. Kigger gennem din tidslinje. Det er en dansk sang. Det er også, at det er sikkert. Ja, jeg fik en idé, og jeg ved, at det lyder skørt. Jeg vil bare se dig og hjem og spørge. I just want to see. I just want to see. Jeg kan sige, at det er en mandlig kunstner. Og han har lavet sange, du godt kan lide. Jeg kan sige, at det ikke er ham der Lav, eller din Lav, den lige Levi's. Jo, jeg ved det ikke. Fuck, okay, mand, det er svært. Åh, det er ikke så ondt for mig. Ej, det er en Lost in Japan. Ja, med Shonamanda. Fuck, det lyder så mærkeligt, jeg så Rainbow. Hvorfor kommer det fra? Hums. Prøv, hvad har jeg gang i nu? Jeg ved ikke. Fik de støvler, der er sorte at matche riding på en hest. Har du kan piske din Porsche, jeg har været i dag. Du har ikke været på den veranda nu. Det var det, han sagde Porsche. Hvad synger han? Nej, hvad er personens navn så? Jeg synger on. Jeg ved ikke. Nej, det er også fint nok. Hvad er du gennem sangen? Haha, der står der 1-1. Okay, er du klar? Ja. Jeg kan ikke skrive en sang, der ikke handler om, der kan ikke drikke uden at tænke på dig. Er det for sent at fortælle dig, det alt betyder ingenting, hvis jeg ikke kan få dig? Få dig? If I can't have you, så min der skriver. Ja. Ej, det går også kun, fordi jeg så den. Jeg skal redigere, og jeg lige opdagede, at jeg har sagt noget så langt fra sandheden. Jeg siger, at jeg kunne kun, fordi jeg så. Jeg skulle rent faktisk have sagt, som jeg også havde planlagt med min hjerne, skulle med min mor, og jeg ikke var sammen. Jeg ville faktisk have sagt, at jeg kunne kun, fordi jeg hørte den i går. Så jeg kunne ligesom huske teksten. Så jeg har ikke snydt, selvom det meget godt kunne lyde sådan. Du har taget en sang, jeg har taget, så det må jeg simpelthen lige finde lidt andet at gøre. Ved jo, så må jeg finde en anden. Den tager til sidst, så må jeg finde en anden. Har du taget If I Can Have You? Nej, Shape of You. Nå. Er det faktisk præcis det samme sted? Det er lidt creepy. Okay, det er klart. Nu gider den ikke. Okay. Nu er vi under afdækningerne. Hurtigt frem til 18. Vi er mere end elskere. Ja, vi er alt, hvad vi har brug for, når vi holder hinanden. Jeg er taget tilbage til 2002.
Toothbrush med tooth med yeah. I her. Jeg vil sige, okay, det var lidt nemt. Hvis du ikke gælder den her, så bliver jeg meget skuffet. Okay. Jeg håber ikke, du tager den, som jeg har. Fuck, jeg bliver sur. Fuck, det kan jeg ikke. Den er ikke tilgængelig på dansk. What? Og vi skal altså bare selv liste op. Ja. Yeah. Jeg vil gerne følge, hvor hun går. Jeg tænker på hende, og hun ved det. Jeg vil lade hende tage kontrol, fordi hver gang hun kommer tæt på, ja, hun trækker mig nok til at holde mig. Og måske skal jeg stoppe og begynde at tilstå. Prøv at sige det første igen. Jeg vil gerne følge hende, hvor hun går. Eller jeg vil følge hende, hvor hun går. Jeg tænker på hende, og hun ved det. Åh, jeg har lidt langt. Jeg vil lade hende tage kontrol. Alex. Tak den. Hvad hedder sangen? Nej, så skal vi tænke. Men det er Shawn Mendes. Okay, er du klar, Signe? Jeg håber, du kan den her, fordi den... Så hvis ikke nå, kan, men den, den skal jeg så også læse op for. Jeg ville ønske, jeg kunne lade som om, jeg ikke havde brug for dig, men hver berøring er olalala, det er sandt, lalala. Jeg må lige høre den igen. Mm. Jeg ville ønske, jeg kunne lade som om, jeg ikke havde brug for dig, men hver berøring er olalala, det er sandt, lalala. Jeg har ingen idé. Prøv at tænke på det der olalala. Senorita? Mm. Med Shawn Mendes? Og? Og en eller anden. Camille Bale. Kan. Ja. Jeg vil ikke lyve for dig. Jeg ved, han er bare ikke rigtig for dig. Og treat me better. Treat you better, yeah. For en minute. For helvede! Ah, hvor er det sæt mig fri. Du lytter aldrig til mig. Sæt mig fri nu. Giv mig fri. Lad mig være nu. Sæt mig fri now. Med Pille. Pille, hvordan kan du gøre det? Sæt mig fri nu. Ja, ja, men altså, det kunne jo være så meget. Sæt mig fri now. Sæt mig fri. Hvis jeg var din kæreste, ville jeg aldrig lade dig gå. Jeg kan tage dig afsted, du aldrig har været. Du aldrig... Baby, tager en chance, eller du vil aldrig vide det. Jeg har penge i mine hænder, som jeg virkelig gerne vil blæse. Swag, swag, swag for dig. Chillen med ved ilden, mens vi spiser fondue. Nå, fondue. Jeg... Du nu om mig, men jeg ved om. If I was your boyfriend. Hvad er den? Sådan ikke, if I was your boyfriend. Nope. Tæt på. Boyfriend? Yeah. Okay, og det er Justin Bieber. Mm-hmm. Okay. Ej, jeg skal bare ikke sige det her højt. Det er bare sjovt. Nej, men altså, er du sød at holde op? Nej. Den er tilgængelig på dansk. Hvad sker der for det? Okay, så må jeg jo bare selv gøre det. Fuck, jeg havde glædet mig til, at du siger sådan, at den vil gøre det her. Oh na na, oh na na, oh oh. Take me back, back, back like, oh na na na. Hvorfor siger du det? Nå ja, ja, jeg ved ikke, hvad det er for en traktat på dig. Oh na na, oh na na na, oh oh. Tag mig tilbage, tilbage, tilbage. Som oh na na na, oh na na na. Ja, skat. Tag mig tilbage, tilbage, tilbage. Som oh na na na, oh na na na. Ja, yeah, babe. Tag mig tilbage, tilbage. Det ved jeg ikke. Ej, det forstår jeg også godt. Vi say it to me. Jeg kan sige så meget, at det er en kvindelig solist. Og at det er mere sådan... Jeg sige, det er svært. Det er mit sted. Sådan, take me back to, oh na na na, take me back to, oh na na na. There's something about his manners. Take me back to, na na na. Det kan jo være 2002.
Jeg ved ikke. Det har Havana. Havana. Nå, okay. Er du klar til den sidste? Er det din sidste? Mm. Okay, jeg skal lige finde på den sidste der bagefter, fordi det okay. Er okay. Ah ja, ah ja. Jeg har denne følelse inde i mine knogler. Det går elektrisk bølget, når jeg tænder den. Hele gennem min by, hele mit hjem. Vi er flying up, no ceiling. We're flying up, no ceiling. Can't stop the feeling. Yeah. I'm just intimidating. Just staying, staying, staying. Du har gældt af dem. Jeg tror, jeg vinder, vinder, vinder. Du har gældt af dem. Fordi piger, som der kører rundt med fyre, ligesom mig til solnedgang, når jeg kommer igennem, jeg har brug for en pige, som der, ja, ja. Det kan du godt lide, når du kan det. Spil den igen. Fordi piger, som der kører rundt med fyre, ligesom mig til solnedgang, når jeg... Okay, hvor mange, jeg ved ikke, hvor mange du fik rigtigt faktisk. Du fik fem rigtigt ud af det. Ja, du har fået en mere end mig, ved jeg. Du har givet dig flere end mig. Yay! Hvad vinder jeg så? Jo, tak. Husk at kigge ind i den der. Mm. Det glemmer jeg. Så bager nu bygger. Ej. Tusind tak, fordi I så med. Og så, hvis I det skulle... Fristet, så må jeg gerne like den video og skrive en kommentar. Hvad jeg måske kunne tænke at se i næste video eller noget. Vi tænker, i hvert fald så, tak fordi du med. Og vi håber, I kunne lide videoen. Mm. Og så ses vi i vores næste video. Hej hej.